Jeg kan godt lide at snakke med ting, du ved, fordi at, når jeg snakker med ting, så lever jeg mig ind i roller. Så står jeg for eksempel og snakker med glasset her. Nå, du kommer måske meget her, eller hvad? Så hvorfor du er ikke så fuld, var? Det er faktisk meget sjovt, fordi at, det er jo alkohol, så bliver man fuld af det, men glasset er tomt. Det er jo meget sjovt. For helvede, jeg har glemt, jeg har pasta. Jeg har ikke glemt dig. Det har jeg ikke. Så. Der er mange, der siger det der med, at man skal være uddannet for at få lov til at være rigtig skuespiller. Men det vil bare lige lov til at sige, at det er altså overhovedet ikke sandt. Overhovedet ikke, fordi det hele kommer ind på det talent, du føler, du har. Og jeg kan godt sige, at jeg føler, at jeg har så meget talent, at jeg dog nok kan være min egen krop. Udover at have et rigtig stort talent, så gælder det også om at have et ufatteligt stort netværk. Du ligesom har mange kollegaer, der kan finde ud af at putte dig på scenen. Og der er jeg rigtig heldig, fordi at, jeg har jo lidt en charme, der er lidt lige med Ove Sprogøes. Jeg ser mig selv som rigtig godt attraktiv her til København. Jeg har kommet i kontakt med en, der læser performance design 20 på RUK, som er Kasper Nielsen. Jeg ved ikke rigtig, hvad det bliver til, men jeg tager op til ham efter jeg lige har spist min dejlige pasta her. Og der er det jo meget sjovt ting. Nu bliver jeg lidt forvirret, fordi jeg har lige fundet min hue. Bare så meget tro på det hele tiden, fordi jeg bare kæmper for det. Jeg kæmper for det, jeg tror på det hele tiden, jeg kæmper. Og jeg ved ikke, hvad jeg gør hele tiden, bare lov rundt, og jeg bare kæmper med alt sammen. Fordi jeg alle sammen bare ikke tror på det samme måde, som jeg gør. Jeg tror på det hele tiden, jeg bare kæmper. Jeg bare hele tiden er hurtig og tænker hurtigt. Jeg bare kæmper for hele tiden at være sikker på, at det jeg laver er rigtigt. Jeg kæmper, og jeg tror hele tiden på verden er bedst der, og rigtig meget fred også. Og jeg bare hele tiden kæmper for det, jeg tror på, jeg kæmper for det hele tiden. Jeg tror på det.